Velkommen til laksefiskeri i Canada. Vi bor i Chilliwack, 20 meter fra floden, men mest betagende natur lige uden for døren. Vi har 11 fiskedageture og 8 fiskedageture, og de ligger i september og til og med oktober. Det er et meget afvekslende fiskeri, og det vi skal fange derovre, det er kongelaks, som er kongen over dem alle, den ultimative fighter, som stiller rigtig store krav til lystfiskeren, der skal få dem ind, og til det grej, der skal få dem ind, og man er stolt, når man har fået en rigtig stor en ind. Så et sølvlaks, som kanadierne putter på spisebordet, det gør vi også. Det er en fortrinlig fighter, en meget hurtig fisk, og den smager vanvittigt godt. Så er der hundelaksen, hvor han er en rigtig drabelig fætter. Den er meget hugvillig, og den giver en formidabel fight. En fornøjelse at fiske den. Og så er der pinklaksen, som der er mange af. Det er også det, der kaldes pukkellaksen. Der er hunner, og der er hanner, og de kan jo fiskes på mange måder. Vi er i Canada. Nærmere bestemt British Columbia. Vi er taget 200 km ind i landet fra Vancouver. Vancouver ligger 200 km derude. Hvad skal vi lave herinde? Vi skal fiske. Vi skal fiske stør i den store Fraser-flod. Og så skal vi også fiske laks. Og det er især fokus på laks, jeg vil fortælle jer om. Vi fisker laks i den her lille flod her. Og vi bor faktisk lige midt på floden. 20 meter fra den faktisk. Vi har 15-20 km til alle fiskepladser. Ude i det store herude, det er Fraser-systemet. Der bruger vi Langs Fishing Adventure som vores guider. Og han er helt fantastisk. Fanger nogle af de største hvide stør på floden. Han har faktisk flodrekorden med 3,45 meter på en stør, der ikke tidligere har været fanget. Altså hvid størfiskeri. Men det er laks, vi skal koncentrere os om. Vi har simpelthen en fantastisk flod hernede, der hedder Vetter og Chilliwack. Der er 4 slags laks i den. Pink laks bliver mellem 1,5 til 4 kilo. Formidabel til at fiske med en enhånds fluestang. Der er rigtig mange af dem. Den kommer kun på ulige i år. Så en sølvlaks. Sølvlaks minder lidt om den laks, vi kender. Den er imellem 2 til 8 kilo. Fantastisk fisk at spise. Svær at fange, fordi den er sky. Og der skal man altså virkelig være patentlig, hvis man skal fange den. Så er der hundelaksen, som er en drabelig fighter. 6 til 12 kilo. Der er mange af dem. Og så er der kongelaksen. Det er en helt stor af dem. Den de fleste danskere vil gå efter. Den er imellem 6 til 30 kilo. Og det er en hård, hård fighter. Den er simpelthen brølstærk i det her stærkt strømmende vand. Det er dem, vi skal fiske efter. Forskellen på at fiske derhjemme og så fiske herovre, det er, at herovre det er dig, der skal fange fisken. Jeg siger det lige igen. Det er dig, der skal fange fisken. Den løber ikke efter noget som helst larven. Den skal bare op og gyde, og så dør den. Den er helt uinteresseret i at spise. Det er dig, der skal være så præcis i dit fiskeri. Du skal tilpasse dit grej, så du lige præcis skal få avnen ned foran fisken. Og hvad er det så for navn, man bruger? Det her, det er rigtig rovn. Det er sådan, at konkurrencen om gydepladserne i det her fiskevand, den er så hård, at de har udviklet en form for kannibalisme. De spiser hinandens æg. Så derfor kan du fiske med rovn. Og du kan fiske alle laksarter på rovn. De vil simpelthen spise rovn. Hvis ikke du er rovn, så kan du lave imitationer af æg. Det vil de også spise. Og det fisker man især i lidt stærkere strømte vand. Her er det bare uld, som er sat på en krog, og det ligner rovn, når det kommer i vandet. Et æg, der kommer dumpende ned af floden. Men det skal ramme lige ind foran fisken. Og det samme gør vi på fluen, altså på fluestangen. Jamen, der har vi en æg-imitation. Hov, den ruller sgu for mig, den her. Har vi en æg-imitation? Det kan i princippet bare være en perle, som den her, vi sætter på. Så længe det ligner æg. Det er det, vi fisker med. Det er det, vi fanger laksene på. Men vi fanger dem ikke, medmindre vi præsenterer vores avn lige foran dem. Og det understreger jeg lige en gang mere. Du skal hele tiden tilpasse dit grej til det fiskevand, du er i. Justere på blyet, justere på fløden, justere på synketippen på dit fluegrej, så du kommer lige præcis ned i hovedhøjde på laksene. Så hugger de nemlig. Den sidste mulighed, du har for at fange dem, det er selvfølgelig at bruge almindelige fluegrej. Almindelige fluer. Og det varierer selvfølgelig også i farverne i forhold til, hvilken laksart det er. Men der aktiverer vi jo hugginstinktet. Det kan vi selvfølgelig også fange fisk på.
men det er især æg-imitationerne, der giver flest fisk. Canada er fantastisk. Der er den fedeste natur herovre. Vildt dejlig natur. Jeg kom der i 15 år. Jeg elsker at fiske. Jeg kan ikke få nok af det. De erfaringer, jeg har, dem vil jeg bare glæde mig at dele med dig. Og så synes jeg egentlig bare, man skal nyde den her helt utrolige natur, som vi har 20 meter fra, hvor vi bor. Hov! Der er noget andet, der er vigtigt. Jeg fik ikke lige fortalt, at det udstyret selvfølgelig skal være topklasse, for ellers så kan det ikke holde til det. Hvis vi lige kigger hernede på bordet, så har vi her et traditionelt hjul. Det fisker de fleste jo med. Det skal være rigtig høj klasse, for ellers så bliver det altså smadret af kongelaksen. Det kan simpelthen ikke holde til det. Så et rigtig godt fastbolighjul, det går. Så er der multiplikatorhjulet. Der kender de fleste ambassadørserien fra ABU. Den går faktisk fint herovre. Eller Shimano eller andre mærker, men det igen, det skal være i høj kvalitet. Ellers kan det simpelthen ikke tåle til de tæsk, det får af kongelaksen herovre. Og kongelaks, dem får du som regel på. Dem du også helst vil prøve kræfter med. Så skal dit grej også være i orden. Og din præsentation være i orden. Men nok om det. Der er så meget andet at se på. Fordi jeg kigger derover. Sneen er kommet. Det er koldt. Men også vidunderligt. Canada er laksen fuldstændig central for det økologiske system. Det gør det nemt for sådan en lystfisker som mig, fordi det betyder, at jeg kan tage op i et hatchery her i Chilliwack, hvor vi fisker, og se, hvor mange fisk der er i floden. De lukkes op i en kanal. Som man kan se her, så er det en naturlig kanal, som man har lavet til floden. Og der trækker laksen så op. Det vi ser her, det er en masse sølvlaks, som er på vej op her. Men der er også mange andre laks. Her har vi et overblik over, hvad det er, man gør heroppe i det her hatchery, som det hedder. Her producerer man 30.000 kongelaks, som bliver sat ud om året. 120.000 sølvlaks, 100.000 hundelaks og 10.000 stilhaks. Det er det, man som udgangspunkt gør. Udover det, så har man biologer på, som hele tiden tjekker om, hvad forholdene har været. Klimatisk, med regn, med flooding, som gør, at man hele tiden justerer i, hvor mange er det egentlig lige, man skal sætte ud. Det betyder, at man hele tiden prøver at bevare en konstant bestand af de laksetyper, man har, plus stilhed. Fordi det er så centralt for det økologiske system herovre. Nu går vi over og kigger på, hvordan sammensætningen er af laks i floden. Laksen lukkes ind i nogle kanaler, hvor man sorterer den ud fra, hvad det er for en art, og også ud fra, hvor store de er, og hvad er det for nogen, man gerne vil bruge til opdræt. Det, man ser nede i det her, det jeg bruger det til, det er, at jeg kan se, hvad sammensætningen af arter er i floden, så jeg ved, hvad det er, jeg kan tage ned og fiske. Hvis man kigger ned her nu, så kan man se, at der er rigtig mange sølvlaks. Det er de lidt mørkere, lidt mindre fisk. Og så er der nogle lidt lysere, men meget store fisk. Det er kongelaks. Så det, jeg kan se her, det er, at der er rigtig mange sølvlaks i floden. Og der er rigtig mange kongelaks i floden. Så ved jeg, hvad det er, jeg kan fiske, når jeg står nede i floden. Så fortæller det mig noget om, hvad det er for noget agn, jeg skal bruge. Hvor jeg skal fiske hen i floden. For at få succes. Det, der mangler lidt nu i det billede, der er de laksarter, det er det, der hedder hundelaksen. Den er først på vej op nu, men den vil også komme til at figurere her. Jeg kan jo se, at der ikke rigtig er nogen hundelaks helt heroppe. Så det betyder egentlig, at jeg skal ikke forvente mig, at jeg kan fange hundelaks nede i floden endnu. Men kongelaks og sølvlaks, det skal jeg kunne gå ned i floden og fange, hvis jeg ellers er god nok til at fiske. Så tager vi lige en rundtur ved floden. Vi starter helt oppe i toppen ved Chilliwack Lake. Heroppe, det er en stor kold sø, der ligger oppe i bjergene. Det er endestationen for asfaltvejen. Man kan faktisk ikke rigtig komme videre, når man kommer derop. Man kan gå ned til en bro, og så kan man kigge og se, at her, hvor floden starter fra søen af, hvor afløbet er, jamen, der kommer laksene jo trækkende op, og de stiller sig både i floden, men de stiller sig også i indløbet fra søen af. Nogle af dem, resten, de forsvinder tværs over søen og op i nogle små creeks.
og her står de bare og gyder. Og det vi ser her, det er hundelaks Chum, som står bare her og er fuldstændig optaget af at forplante sig. Og sikre, at vi kan fange laks i de kommende år. Det er et fantastisk syn at se dem samle sig og køre rundt om hinanden og grave huller i gruset og gøde. Og så er det en betagende natur, der er heroppe. Den her kolde sø, der ligger heroppe, hvor der står et skilt, at der er iskoldt vand, det er en af forklaringerne på, hvorfor Chilliwackfloden altid er så god at fiske i. For det første er der altid en konstant mængde af vand, der kommer heroppe fra. For det andet så er det så koldt vandet, at selv under hedebølger, så vil vandet nede i floden, langt nede af, ikke opnå en høj temperatur, så laksen kan overleve. Så tager vi nedad, og når vi tager nedad, så er der ca. 25-30 km, hvor man ikke må fiske, og så begynder fiskeriet. Og det begynder op ved det her, der hedder Rangers Run, som er et meget velbesøgt stykke, hvor der står mange mennesker og fisker i det her vand, hvor de kan se laksen, den lige stopper, inden den lige skal op til det, op til hvor man ikke må fiske længere. Her fisker vi stort set aldrig. Vi tager altid op og kigger på det cirkus, der kan være heroppe. Og her er det både dygtige fiskere og ikke dygtige fiskere, der fisker. Nej, vi går ned i skoven i stedet for. Vi er nu på vej nedad for at se, hvordan floden ser ud hernede, og hvor vi skal fiske henne. Det er lidt vigtigt at have sådan nogle ture, hvor vi har nogle dage, hvor vi kan gå floden igennem, fordi den forandrer sig hele tiden. Der er nogle kraftige regnskyl og flotting om efteråret, sent efterår og om foråret, når sneen smelter op i bjergene, og det kan virkelig ændre floden. Og det har det gjort her, især i de seneste år. I 2021 var der en voldsom, voldsom flotting, hvor 80% af floden er blevet forandret. Og det vi her kan se er, at det er naturkræfter af en størrelsesorden, vi slet ikke kan forestille os, der har været i gang. Der er kommet så meget vand og med så meget tryk på, at det har ændret brinken er simpelthen forsvundet. Træerne er blevet hævet ud i floden og hamret ned af floden og smidt hulter til bulter ind i hjørnerne og kanterne. Og der er blevet etableret et helt nyt flodleje. Fascinerende kræfter, der er på spil. Fiskeriet i Canada forandrer sig altid, eller hele tiden. Hver dag er forskellig. Hvert år er forskelligt heroppe. Fisken er jo trækkende fisk, vi fisker på. Det er jo ikke standfisk. Det er fisk på vej op igennem systemet, så det er noget med at finde de steder, hvor vi ved, de lige vil holde en lille pause, eller ved, de lige skal komme forbi. Og finde de steder, og så fiske dem intensivt ved at få svunget vores avn, enten flue eller ægimitation, fisket på den ene eller den anden måde, lige ned foran fisken i den rigtige højde. Det er det, der giver fisk. Og så er der den store fordel ved det i Canada, at her er der jo tre arter, der konkurrerer om gydepladserne, som er de samme, og derfor så er de kannibaler og spiser en anden æg. Her ser man et af de helt store forandringer derovre, det er en bjergside, der er styrtet sammen og har spærret floden og lavet en trykbølge nedad, og floden har skulle bane sig vej igennem det her ler og sandlag nedad. Fantastiske naturkræfter, der har været i gang her. Men der er jo kommet en fantastisk flod ud af det. Den er fuld af masser af gode spots, helt nye stræk, nyt trafikvand, hvor laksen skal ligesom køre igennem imellem, at der er kraftige fald, og så er der lidt roligere stykker, og så kommer der nogle kraftige stigninger igen. Og de stykker, hvor de lige skal holde parkere sig lidt, fordi de har været igennem noget kraftigt vand, det er der, der er formidabelt at fiske. Man lige finder de 50-70 meter, hvor laksen den lige holder en lille pause i sin vej op ad floden. Det er der, man får de unikke øjeblikke. Dem er der rigtig mange af. Og så er der rigtig meget af det, vi kalder trafikvand, hvor de skal igennem for fluefiskere. Her er vi ved det stykke, og ja, det er
far, mand og datter, der er ude at fiske. Det er Svend Erik og Lena. Og Svend Erik, han skulle selvfølgelig lige vise, at lige før det her vand, det bliver rigtig kraftigt, der stopper kongelaksen. Og så skal den op af. Og så har han sat en ægimitation på. Og den smider han selvfølgelig ud. Og så får han straks en kongelaks på. I kan se, det fiskes med sådan lidt, det er med traditionelt udstyr, det her. Det er med en prop til at styre dybden med, og styre, hvor er det lige i floden, den er. Og så er der et stykke bly nede i bunden, og en tjavs ud til en liter cirka på 25-40 cm. Det afhænger meget af, hvor kraftig strømmen er, fordi blyet skal ligesom dumpe hen over bunden, og så skal ægimitationen komme op i hovedhøjde af laksen, for at den vil bide og vil hugge. Og den skal komme hurtigt, så derfor er det vigtigt at fiske i hurtigt strømmende vand, og den skal komme lige ind foran den. Og når det lykkes, og når det sker, ja, så er der gevinst. Og så er der laks på krogen. En anden ting, man skal tænke over, når man fisker over, er, at det sten, du går på inde ved kanten, det er nemlig en stenflod. Der er ingen tang og grøde i den her flod, det er sten. Og jo længere du kommer op af, jo større er de der sten inden for i kanten, og jo længere du kommer ned i bunden, ja, jo mindre bliver de. Men de sten, du går på inde på kanten, sådan ser det også ud på bunden, ude i floden. Og det stiller jo nogle krav til, hvordan din sammensætning af bly og dybde skal være, fordi du skal faktisk dykke ned lige sammen med stenene derude for at komme i den rigtige højde og i hovedhøjde for at fange laksen. Flot laks der til Svend Erik. Så vi tager en tand længere ned ved noget, der hedder Thurston Meadows. Et langt, langt stræk, hvor man skal gå ret langt ind til. Og det betyder også, at det kan man ofte have for sig selv, eller der vil være få fiskere på de her stræk. Og herinde er der nogle formidabelt gode stræk, både for fluefiskere og for mere traditionelle fiskere. Meget varieret fiskevand, hvor man på sådan et vand, som vi kigger på her, der har vi oppe i toppen ved det hvide vand, der hvor det lige sådan kommer med kraftigt ned, og så stiller fisken sig i det her bagvand og bevæger sig opad over i det dybe og begynder at stille sig i det lave. Her falder det nedad igen, og nede i det her vand, der har du både det kraftige vand, hvor det lige falder ned, hvor de er på vej op til, ned til bagvandet, hvor der bliver en lidt langsommere strøm, og hvor vi kan se, at der er lige pludselig gydebanker, hvor det bliver lavt dernede. Så der er både fisk, der begynder at placere sig, fordi de skal til at gyde, og fisk, der er på vej igennem systemet, og lige holder en pause, inden de skal op igennem det mere kraftige vand. Det fortsætter nedad med at sådan nogle spots. Her er der et lidt anderledes type spot, hvor vandet også er lidt kraftigt, men i særdeleshed lige pludselig får sådan en dyb, rende, bred rende ned, som er et par meter. Ja, 1,5 til 2 meter dybt herude med store sten i. Og der er det så bare med at komme ud med sin arm og få den til at svinge lige ned i den rigtige dybde foran laksen. Det kan med stor fordel gøres med flue, fordi der kan man fluelinen med til at lave et meget hurtigt sving. Så når forholdene er rigtige, så kan fluefiskeriet være fuldstændig formidabelt. Der er også mange steder, hvor du ikke kan fiske med flue, fordi det er simpelthen for dybt og for kraftig strøm, og du kan ikke komme ned til dem. Men så er der andre steder, hvor du kan fiske med flue, og det er fantastisk fiskeri. Så en variation af muligheder og af teknikker, som du kan anvende derovre. Heroppe fra kan vi sådan se den der enorme variation, der er i vandet, hvor floden deler sig i to her, og du kan fiske både over til den ene side, og du kan fiske over til den anden side. Og så, her var der skov førhen, og nu er det bare pløjet væk, og der ligger træstammer over det hele, og store sten i midten her. Fascinerende natur. Og voldsom. Det der forskellen på laksefiskeriet i Canada og det, som vi kender fra Danmark af og fra andre lande af også, det er, at vi er jo vant til, at laksen begynder at gå op i marts måned, og så gyder den i november.
og så dem, der overlever, de trækker ud igen. I Canada, der er tiden, de går op og gyder på, meget, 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 meget kortere. For kongelaksens vedkommende, der er det 5-6 uger fra de første går op, og til den sidste er død. Og for sølvlaksens vedkommende, der er det 8-10 uger. Og for hundelaksens vedkommende, der er det 6-8 uger. Og alle laks, stillehavslaks, de dør. Så de her tre arter, de kommer altså på samme tid, den her flod, næsten på samme tid fra starten, eller fra midten af september, og så op til udgangen af oktober. Så du har jo et massivt fiskeri. Når trækkene kommer, så kommer de voldsomme antal op, meget mere end vi er vant til herhjemme, og de kommer på samme tid. Og arterne kommer på samme tid, så i det samme fiskevand, vi ser her, der vil der være 2-3 forskellige slags laks. I den her pool, som jeg står og fisker i, der vil de stå over i bagvandet. Til den ene side vil der stå sølvlaks, og i det kraftigere vand og dybere vand, der vil der stå kongelaks. Det kan være svært at fange i sådan en pool i det her lidt stillestående vand. Skal helst ned i strømmen hernede, fordi du kan ikke få sving hurtigt nok på til, at laksen den vil bide. Og da vandet er så klart, så flytter den sig simpelthen bare, når du står og fisker efter den. Så det kan være lidt en udfordring. Men samtidig med skal man også sige, at i sådan nogle pool som dem her, jamen når så først der kommer nye laks op, og laksen bliver aggressiv, så kan du have en gylden halv time her, hvor du bare konstant har laks på, og mens du står her, der står de jo bare og springer og plasker herovre, så du ved, der er masser af fisk. Du har bare svært ved at få dem til at bide. Her er vi nede på et meget kendt stræk derovre, der hedder Allisons Pool. Det er egentlig ikke en pool, det er et langt stræk på cirka 4 kilometer, måske 5 kilometer, hvor den løber, hvor der er et bjergmassiv på den ene side, og op mod den, der løber floden nedad fra den ene gode fiskeplads til den anden. Store pools, kraftigt vand, der bryder igennem her, ovenfor her, til lange stræk nedad her, over langs kanten. Som man ser her, hvor når du går her, vil du se fisken gå op i kanten, men der hvor du fisker den, det er over ved den modsatte side, altså ind under skrænten. Det er de fisk, du har chance for at få til at bide. Her har man det typiske trafikvand, hvor laksen den ligesom bare lige skal igennem, før den skal op til den næste forhindring. Og rammer man det tidspunkt, hvor de trækker i sådan noget vand her, jamen så er det jo et fantastisk fluevand det her, og kan give et enestående fiskeri. På andre tidspunkter, jamen der er der simpelthen ingen fisk. Vandet er for klart, og fisken trækker ikke, jamen så er der ingen fisk, og de står ikke derude. Sent på sæsonen begynder de selvfølgelig at stå der, fordi de skal gyde, men ikke i starten af sæsonen. Og sæsonen er september og oktober. Her igen, stor variation i fiskevandet. Inden for 100 meter har du poolfiskeriet, det kraftige vand, hvor det løber. Bagvandet, hvor de begynder at placere sig, fordi de skal til at gøde. Meget varieret fiskevand ved Allisons. Og der er ikke tale om en pool, men om et langt stræk med mange forskellige typer af fiskemuligheder. Og så er det utroligt smukt. Vandet er jo krystalklart i Chiliwack-floden, sådan som udgangspunkt. Og det gør jo altså også, at det sætter sine udfordringer til, at du skal fiske i det hurtige vand, eller fiske der, hvor vandet bliver hvidt, hvor der kommer luft i vandet, så du får nedsat sigtbarheden, især når der er lidt lav vandstand. Klarheden i det her, det er jo, jamen det er jo fuldstændig spritklart vandet. Den dybde, vi sidder og kigger på her, er 2-3 meter sine steder her, og man kan bare se bunden og se det hele fuldstændig tydeligt. Det betyder også, at man kan se en masse laks, men ikke nødvendigvis fange dem. Skulle der komme en masse regn, og vandet den mudrer helt op, fordi der kommer selvfølgelig en masse skidt med ud, så klarer den altså op på et døgn. Fordi der er det her store fald i floden, og der er den sø helt oppe i toppen, der fodrer den her flod. Og det er klart, vandet deroppe. Så lynhurtigt, der bliver alt det skidt, der er vasket ud. Vi kan dog godt lide, at vandet ikke er så spritklart, som det kan være derovre. Vi vil godt have, at der er lidt mindre sigtbarhed i vandet. Og selv når der er lav sigtbarhed, så kan du altid fange laks i floden.
der vil laksene, især hvis det er meget beskidt, typisk trække tættere ind ved kanten, fordi de vil ikke have skidt i gællerne. Så der trækker de bare ind ved kanten, og så fisker man dem ved kanten og rundt ved de store sten. Og det er et meget effektivt fiskeri, fordi laksen kan ikke nå at flytte sig, når din navn kommer. Den hugger simpelthen instinktivt på det, fordi den ser den først inden for 30, 40, 50 cm. Og det er meget, meget effektivt. Men en så klar vandet flod, som den her grønblå, er jo vidunderlig at gå ved. Smuk. Så det er jo den anden del af fiskeriet. Det er jo de momenter, vi har, når vi står ude ved den her fantastiske natur, og bare nyder at være der. Så er vi kommet den længere ned til noget, der hedder Slæse Park. Det er et af de steder, hvor der har været meget store forandringer. Der, hvor jeg står her og kigger ud over, der var en vej før. Den er nu væk. Der er i stedet for en flod. Og det er blevet til et exceptionelt fiskeområde. Hele det øverste stykke, vi ser her, har kastet rigtig mange laks af sig. Der er nogle smalle render, hvor en meter spredte på 8 meters længde, hvor alle laks lige vil trække op igennem. Det er nemt at komme til at fiske. Og jeg havde fanget den største kongelaks her i 2022 i en af de der render heroppe. Det er også nemt at fight dem her. Her kan du ligesom gå med dem, hvis du går over på den anden side. Så her får du fisken ind. I det andet vandspejl her, der er laksen begynder at placere sig og begynder at gyde, og det er sølvlaks, og det er hundelaks, chum, som vil begynde at gyde, og der hvor jeg står herovre i det fjerne hjørne, der samler sig store grupper af sølvlaks, og når de sådan samler sig i grupper og er ved at gå klar til at skal placere sig, så er de ikke til at fange. De er næsten umulige at fange, medmindre der kommer en et eller andet, der lige tager vippen nogle nye laks op og konkurrerer om pladsen. Så kan der komme sådan en aggressiv kvarter til en halv time, hvor man bare fanger nogen. Men ellers så kan det være dybt frustrerende at fiske, fordi du kan se alle fiskene, men de er virkelig svære at fange. De fisk, du fanger, er jo ofte dem, du ikke kan se. Det er dem, der er i træk på vej i bevægelse op igennem systemet. Så det er dem, vi fisker efter, ikke dem, vi kan se. Vi fisker efter dem, hvor vi ved, de kommer forbi, og de kommer kørende i en lindstrøm. Igen sådan et sted her, når man lige finder det spot, jamen så er det nok, der kan du stå en hel dag og fange fisk. Du behøver sikkert flytte dig. Det er ikke ligesom vi er vant til herhjemme, hvor vi lige så går to skridt, når vi har taget et kast, og så holder vi en pause, og så går vi op og starter forfra igen. Nej, her der kommer fisken jo trækkende op igennem systemet forbi dig, og har du fundet de rigtige steder for det, jamen så er det der, du bliver stående, og kan blive stående og fiske og fange fisk. Og så lige nævne igen, at i det fiskevand, vi kigger på her, det er jo, udover at det har den her variation i karakter og teknikker, man skal fiske med, så er det jo tre slags forskellige laks. Sølvlaksen er den spisefisk, som kanadierne jo rigtig gerne vil have på spisebordet. Det er den, de går meget efter. Vi går jo meget efter kongelaksen og hundelaksen. Men det, jeg vil sige til det, er egentlig, at sølvlaksen er en skylaks. Den kommer i flokke af 4, 6 til 8, og den kommer defilerende inde ved kanten, og den er sky og vil trykke sig, når det er dagtimer, og vandet er så klart som det her. Der er den svær at fange, så den er nemmest at fange i den første time om morgenen og den sidste time om aftenen. Kokkelaksen, den er lidt mere ligeglad. Den kører bare op igennem systemet, og den er jo ligesom konge for det hele, så den tager ikke så særlig meget notits af dig, nødvendigvis. Så den kan du godt fange, selvom den har set dig. Så der behøves man ikke være nær så forsigtig. Og det samme er med hundelaksen. Men det giver jo også en udfordring til dig, fordi når du går ned og fisker, så skal du ligesom beslutte dig for, hvad du vil fiske efter. Du fanger ingen sølvlaks, hvis du er uforsigtig og bare går ud og går hen. Der skal du være påpasselig, hvis du vil fange sølvlaks. Mens kongelaksene og hundelaksene, der kan du godt være lidt mere grov. Her er vi kommet ned til det øverste af Tamahai, som det hedder. Tamahai ligger helt nede i bunden og er et meget kraftigt fald nedad, hvor der er whitewater rafting. Og på det øverste stykke, når de er kommet op over det her, så er der nogle fantastiske steder her at fiske. De
De kommer op igennem det kraftige vand og over i det grønne her, og så skal de igen holde og ind igennem det her, ind igennem et fladt stykke, hvor de så går op og placerer sig i det vand, vi ser her foran os. Der er både det lave vand, hvor de vil placere sig og skal gyde, og så er der ligesom en rende, hvor vandet er meget dybt. I det grønne vand her, jeg vil tro, det er omkring en 3 meters dybde, som er dyb, lige i kanten af strømmen. Og der vil laksen jo selvfølgelig lige komme og defilere op og rundt og ind i det her store sving, og placere sig lige i svinget her, inden det skal videre op og op over det mere lave og kraftigere strømmende vand en tand længere op. Så der er lige de her kunstpauser, som laksen lige holder. Og det er der, vi nyder at fange dem, og det er der, vi kan fange dem, fordi de begynder lige at pejle op og er lidt aggressive, og de skal jo videre. Og der er de meget hugvillige. Inden her kan man se den her meget store variation i fiskevand. Der er jo store områder, vi slet ikke fisker i derovre, fordi det kan ikke betale sig. Fordi enten så trækker laksen ikke der, så er der bare ingen laks lige på det tidspunkt, lige der. Så det er hele tiden noget med at finde der, hvor laksen den trækker, og det afhænger jo af naturens luner. Det afhænger af, hvor høj vandstanden har været, om der er kommet nyt vand, om der er laks nede for enden, der er gået op igennem systemet, og så lige pludselig trækker op om natten eller om dagen. Og jo længere du kommer hen på sæsonen, jamen jo mere klikker det ur, som laksen har på at skulle trække op. De skal op og gyde, og så dør de alle sammen. 60% af kvælstoffen i de kanadiske skove kommer fra døde laks af, så det er virkelig den her motor, der er i hele systemet med alle mulige dyr, der skal nyde godt af alle de laks, der dør, som fødekilde og som kvælstof i skoven herovre. Derfor passer de også rigtig godt på den og sætter masser af laks ud. I Chilliwack-floden her blev der sat 2 millioner smolt ud i 2019, og det er 4 år, så 2023 er peakåret. Og så har man sat 500.000 ud i de efterfølgende år, så man har ligesom øget antallet af kongelaks i den her flod, og for øvrigt også sølvlaks. Og også steelhead, der bliver sat 30.000 smolt ud om året. Steelhead fiskes i januar, februar og marts. Her er vi nede på det stykke ovenover Tavenhardt, hvor vi så ovenfra før. Det er meget, meget smukt fiskevand at gå ved. Og det er nemt at gå til, fordi du kan følge laksene, når du får den på. Husk igen, de sten, du går på ind på kanten, så ser der også ud på bunden derude, så man skal tilpasse sit fiskeri efter, at det kan dumpe rigtigt og komme i den helt rigtige højde derude. Og så vil jeg sige, at variationen også ude i floden af dybde er jo enorm her. Det er meget lavt lige her ved, og så lige pludselig så har du et fald på 1-2 meter, hvor der lige er en rende, der er 2 meter dyb. Det hele blanke fisk, det her, det er september. Det er jo de første og de blanke kongelaks, vi her fisker efter. Smukke fisk. Når laksen kommer op, er man ikke i tvivl. Den vil, når de store træk af kongelaks kommer, så kommer de bevægende i overfladen, og man ser dem simpelthen. De kommer simpelthen i en lindstrøm opad. Så når man oplever det, så bliver man jo helt euforisk. På det her tidspunkt over, så er laksen jo i en formidabel kondition, fordi de er noget mere kompakt end den kongelaks, er mere kompakt end den laks, vi kender fra Danmark af. Det er, jeg plejer at sige, det er et lokomotiv, og det er altså en kraftværk, der er derude, som bare trækker til. Og trække i at få fanget de fisk, få dem ind og få dem på land, er at lægge et utroligt hårdt pres på dem. Og fordi ellers så kommer den for langt fra dig i det her strømvand, så har den simpelthen både strømmens kraft på sin krop til at have så meget kraft, at din line springer. Det udstyr, vi fisker med, er
typisk en 10-12 fods stang. Og så er det monoline, ikke flatline, fordi der er så mange sten her. Og fordelen ved det er også, at du har hele din stangs aktion, og du har linen til at gå og fight fisken, fordi det kan give sig, så når line eller monoline kan stå og give sig. Så det at stå og holde den meget hårdt og rigtigt, det kan du faktisk gøre, uden at linen springer, og uden at du behøver så fisk med en 0,60 line. Vi fisker typisk med 0, mellem 0,35 og 0,40 line herovre. Og så er det ellers bare at stå og lade det stå og pumpe. Og tricket er, at du skal ned på siden på den og lægge sidepres, så den strøm, der er, og her er der faktisk ret meget strøm, den skal fisken også slås imod. Den kan ikke bare lade strømmen blive til sin fordel, men du gør strømmen til din fordel. Så fisken både skal arbejde med det træk, du har på den, og den skal arbejde imod strømmen. Og selvom du gør det, så er det jo altså et lokomotiv, du har derude, og den skal ikke for langt fra dig, fordi så mister du. Og selvom du er sikker på, at det der, det har jeg som end egentlig kontrol over, og nu har jeg pres på den, og den bliver heroppe i det her hul, så er det jo ikke altid, det går sådan. Meget ofte, så sker der det, der lige sker her. Rup, så vender laksen rundt, og så kører den bare nedad, og så er det altså bare med at komme efter den. Og følge efter den. Kom ned på siden af den igen. Så selv en gammel mand kan komme afsted her. Ned på siden af den. Og her er et af stederne, hvor du faktisk kan komme ned på siden af den. Du kan følge med. Der er ikke en stor brink. Der er ikke nogen kæmpe store sten, du ikke lige sådan kan forsere. Man skal jo være lidt forsigtig, når man løber på de her sten. Apropos det, det er filt såler, vi har på herovre. Det er det eneste rigtige. Og så er det bare ned på siden af den her laks, og blive ved med at stå og pumpe den, og lade strømmen stå og arbejde for dig. Sidepres på. Og det her er sådan meget klassisk for kongelaksen. Den springer ikke særlig meget af vandet. Den hamrer bare løs og trækker rundt. Og den kan godt gå lidt op i overfladen, men den er ikke sådan springende. I sin fight, men den er massivt trækkende, voldsomt trækkende. Og det er ofte, der ser du den jo ikke før til sidst, fordi den bliver bare dernede i dybden og kører voldsomt rundt. Og det får jo det samme med hundelaksen. Det er sådan en sej fisk, der virkelig rykker med skuldrene, hvis man kan sige det. Smuk, smuk laksen. 12-13 kilo, fuldstændig blank kongelaks. Masser af adrenalin i blodet, og stor tilfredshed, når du har fået den på land. Sølvlaks derimod, det er meget mere hurtigt fightende fisk. De springer og hopper og danser op af luften, og trykket går hurtigt af ballonen, men det er meget intensivt. Fra det øjeblik, den hugger, er det meget intensivt, at den er på. Nu vil vi tage en tand længere ned til noget specialfiskeri. Det er nede ved Tamahai. Det er her, hvor der er whitewater rafting. Det er det, der hedder det hårde vand, der hvor vandet løber meget kraftigt ned, og der er masser af hvidt i vandet. Alle laks skal forbi det her. Alle tre arter skal forbi her. Og det er faktisk lidt spændende at prøve. Det er meget intenst fiskeri, så hvordan er det lige, man fisker? Jamen, der fisker man jo i det hårde vand her, hvor du går og kigger efter og ser, hvor er det, laksen vil trække og bruge færrest mulige kræfter, når nu den skal op igennem det her. For det vil være det samme sted. Det vil være på et stræk som det her, vil det være en 2-3 stræder, afhængig af, hvad side du er på, hvor de næsten alle sammen vil komme trækkende op igennem systemet. Og det er det, jeg egentlig er ved at vise her, for at vise lidt om, hvor det er, man skal fiske ind her. Og det er altså en stor kongelaks, jeg er på, som både har været opad i det her kraftige strøm, og det er voldsomt kraftigt strøm, der er her. Og Lena, hun er ude for at hjælpe for at ville nette den. Og nu, selvom jeg får den ind til min egen side, så er strømmen jo så kraftig, og laksen så stærk i det her tilfælde, at jeg er nødt til at lægge et massivt pres på den, for løber den fra mig, så kan jeg ikke løbe efter den nedad i det her vand. Så det handler meget om at fighte hårdt og kontant på dem, for forhåbentlig at kunne få dem ind, for at undgå, at de løber fra dig. Og kommer de for langt fra dig her, så kan du lige så godt lægge stangen ned, og så springer linen. Men der skal bare lægges massivt pres på her. Og det her var så for meget pres, og så rød laksen af.
Så er det Jettestur, som lige skal ud og prøve, at det er lige herude i den her rende. Det er lige der, du skal fiske derude. Du skal ikke fiske en halv meter eller meter længere. Det er lige bestemt det, du skal finde. Og bam, så er der en laks på. Ja, og den sprang også. Sådan ser det ud op fra toppen af, ned over sådan noget kraftigt vand. Det er meget specielt fiskeri, og meget, meget effektivt, men også vanskeligt. Den brune sten, der ligger til højre, der kommer ind i billedet her, de kommer lige op rundt langs den, og så op i det grønne vand, lige en halvanden meters penge der. Og det er der, man skal stå. Får man på der, så er det altså bare med at holde ved. Her er det helt oppe i top. Hvor Lena, hun er ude, der er lige sådan et særligt spot her, hvor hvis man rammer inden for den kvadratmeter, jamen, så fanger man laks, og bum, så har hun en på. Åh, den rød sig af. Så må hun prøve igen. Bare sådan en teknik med bare lige at stå og vippe den ud her, og være virkelig klar, fordi det går lynløs hurtigt. Og lige pludselig, så siger det bare bum. Og det er lige når de kommer op over. Og kanten her, så er der simpelthen laks på. Man ved ikke, hvad det er for en laks. Det er alle tre arter, der vil komme her. Det er sølvlaks, og det er hundelaks, og det er kongelaks. Så det er noget med at være hurtig. Og prøv at se, hvor hurtigt den her laks kommer ind. Det er meget usædvanligt. Nu kan man sige, at Lena har også prøvet det nogle gange, så hun har ligesom prøvet at miste alle dem, hun skal miste her. Men her var hun heldig med, at den ikke bare tog fat med det samme og røg ned af. For det er det, der er hele tricket, det er at undgå, at den ryger ned af, men få den til at bevæge sig op i det øverste op og holde presset på den på den måde. Flot hundelaks er han. Med den store kæbe og de store tænder. Så er vi nede ved huset. Her kommer vi op nede fra floden af. Her bor vi 6 mand i det her vidunderlige hus. Og vi har den her fantastiske terrasse, hvor vi tilbringer det meste af vores tid på, når vi er hjemme i huset. Det er her, vi sidder og spiser. Det er her, vi sidder og ordner vores fiskegrej og udstyr. Vi har alt vores ting hængende på stolperne, der er her. Og vi har noget varmeapparat her. Og nu kommer der også en hot top, norsk hot top i 2023 med plads til 7 mand. Så vi kan få noget luksus, når vi kommer hjem efter en lang dag ude ved fiskevandet og har fået tæsk af både sten og laks forhåbentlig. Det er lige neden for huset, det her lige ud for huset og lige neden for det. Og igen, vi har den her store variation i vand og den her store dybde i en rende her, hvor laksen vil begynde at placere sig, inden den skal op igennem det kraftige vand. Og så har du alle mellempartierne imellem det kraftige vand, hvor laksen også er nem at fange, men meget vanskelig at håndtere og fejde. Og her kan du altså ikke løbe efter den. Der skal du fejde den der, hvor du står, medmindre du fisker nedad her. Det nederste af alt det her, det er meget trafikvand. Der er ikke så mange laks, der bare står her. De kommer ligesom op til den kant, hvor lige neden for huset. Og det er der, vi står og fanger dem, og der fanger vi rigtig mange laks hvert år. Det vil typisk være sådan, at man lige går ned en kvarter for at se, at man kan fange dem. Nogle gange kan du se dem, men du kan simpelthen ikke få dem til at bide, og så går man bare op og drikker en kop kaffe igen, og så går man ned og prøver en halv time efter igen her, for lige at kunne ramme det tidspunkt, hvor laksen den er aggressiv og hugvillig. En fantastisk flod. Som sagt, så har vi ture i september og oktober. Vi har 11 fiskedages ture og 8 fiskedages ture. Og det starter som regel i midten af september. Og så har vi ture i stort set hele oktober. Så det er 6 mand, 11 fiskedage eller 8 fiskedage. Og inkluderet i den tur er også en større dag ude på floden med Langs Fishing Adventure, som er suveræne guider ude på floden.
på Fraserfloden efter de store hvide stør. Du behøver sikkert være en gave fisker for at fange laks i Canada. Det skal vi nok lære, når I kommer derover. Det er noget med at være omstillingsparat og fiske på en ny måde og hele tiden tilpasse sig. Så skal det så vel nok gå. Og så har vi en masse af fiskeudstyr derover, som du både kan lege, og der vil altid være to guider på sådan en tur, som du er på med os. Så vi har to biler, og vi kører to forskellige steder hen til floden ofte, og mødes til middag og udveksler erfaringer og spiser frokost og så ud og fiske igen om eftermiddagen. Så vi håber at se dig til laksefiskeri i Canada. Knækker bare ikke.